Fiat Dino 2400, den er fra 1970. Den er jo bygget som en del af Dino-familien, og det vil sige, Dino-familien, det er jo den familie, som Enzo Ferrari han startede på baggrund af hans søn, som var motoringeniør. Og han havde en idé om, at han ville udvikle en 6-cylindret motor. Og for ikke at ødelægge Ferrari-navnet, så lavede man et Dino-navn til ære for Enzos søn. Fiat lavede 2 modeller, en Spider og en Coupé, og Ferrari lavede en, men Ferrari'en hed faktisk aldrig Ferrari, den hed kun Dino. Fiat brugte så navnet Fiat Dino. I Dino'en der ligger der en 6-cylindret 2,4 liters motor, som også blev brugt i Ferrari-modellerne. Den er udviklet til løb, så det er en racermotor grundlæggende, som er stoppet i en almindelig sportsvogn. En Fiat Dino har siden jeg var 10 år været sådan en drømmebil for mig. Og så fik jeg muligheden, og så tænkte jeg, det vil jeg have, så det blev så sådan en. Så jeg synes, den er fantastisk sjov og spændende og er pakket ind i et flot design. Det er sådan en Sophia Loren. Den har levet de første 18 år i Rom hos en blomsterhandler, som brugte den om sommeren i solskin, når han skulle ud og bade ude ved Lidoen. Han solgte den så til den engelske Alfa Romeo-importør, som så har haft den også i 18 år. Jeg har så købt den og fået den på plader og uden noget at køre, og den kører rigtig godt. En Fiat Dino, som står bagved her, den kostede i 1970 omkring 140.000 kroner. Det var 40.000 dyrere end den standard Jaguar E-udgaven i 6-cylinderen. Det var lige så dyrt som de fleste Porsche. Der var kun én Porsche, der var dyrere. Det var en 911 E Targa. Den blev lavet meget fint. Al kromen er ikke krom, det er rustfrit stål. Så man har gjort sig umage med at lave en kvalitetsbil dengang, fordi det skulle være et prestigeprojekt, som skulle vise, hvad man kunne teknologisk, motormæssigt og også i høj kvalitet. Ja, når den ikke kører, så har jeg den stående på et lager, hvor den står på et trægulv og i tempererede omgivelser, så den ikke ruster og bliver fugtig eller noget, så den har det godt og fint. Men når jeg så er ude at køre i godt vejr ligesom nu, så er det jo sjovt at køre en tur og nyde lyden og nyde dens køremåde.